Velkommen til den her video, hvor jeg igen har med min Astrid med. Det smager så Astrid. I dag der skal vi lave en challenge mere, faktisk, men det er lidt meget anderledes end sidst. Det er noget, som vi har set på et Ellen-show. Den hedder 5 Second Rule, og det handler om, at vi hver har fundet 8 ting, som hedder nævn 3. Og så skal man så finde på, f.eks. nævn 3 ting, der er blå eller hvad det nu er. På 5 sekunder. På 5 sekunder får vi så til at svare. Nævn 3 ting, vi vil tage med på en øde ø. Telefon, satellittelefon og seng. Okay, det er noget af det. Lidt telefon. Ja, for så kan man ikke få hjælp med det samme. Nævn 3 italienske retter. Pizza, spaghetti carbonara, spaghetti bolognese. Det er det noget af det. Engelsk, no. Jamen, så skal vi lige have. Ja. Nævn 3 engelske YouTuber. Som Ella, Alpha Days og Dacia Joe. Ja. God. Slam. Nævn 3 ting, du lige med mig. Dit hår, dit make-up, din personlighed. Tak. Du er mega lækker. Jeg kunne ikke komme med 30 flere ting. Åh, hvor er det stort. Nævn 3 ting, jeg hader. Jeg hader... Du hader... Det er så lang tid. Jeg ved ikke, du hader mange ting. Nå? Sige de 3 ting, du hader. Okay, det er bare lige så se, hvad kan man ikke godt finde på. Nej, her. Nævn 3 hunderasser. Bumlehund. Nej, Bumle er bare en race. Chefer, gulden typer, labrador. Ja, det er bare sikkert. Nævn 3 røde frugter. Peberfrugt, tomat, jordbær. Tomat er ikke frugt. Nå, du sagde frugter. Nævn 3 make-up mærker. MAC, Maybelline og Elle. Okay. Nævn 3 kendte kvindesanger. Rihanna, Beyoncé og Gwen Stefani. Det. Og jeg kan nok kigge på tiden, men sikkert. Du måtte lige gøre det der. Ja. Hvor er en 3 ting, man kan lave sne? Snemand, ingen løs snebolle. Easy, hva? Det er jo 3 pizzerier. Alvardino, La Luna og De Martino. De Martino? Ja. Nå, ja, det klarer du da. Bum. Bum. Jeg havde sagt Pizzamaster. Nå ja. Det er jo 3 Disney-film. Frost. Har du taget en movie? Jeg kan ikke mere. High School Musical. Noget af det. Nej, du kan da godt flere end det. High School Musical. Noget af det. Nej, noget af det. Åh! Du sagde også kun 2. Nej, jeg sagde også High School Musical. Nævn 3 underholdningsshows som sådan nogle talentprogrammer og sådan noget. Nu. Talentprogrammer? Friends? Det er ikke sådan et program. Hvad ender der med? Nå, ej, men hvad er det for en chance? Nej, det er ikke det. Talent og X-Factor og The Voice. Ja. Ej, heller, jeg forstod ikke din forklaring. Jeg forstod ikke forklaringen. Det kan der kraftedeme ikke. Jo. Nævn 3 magasinnavne. Costume, Femina, Bo Bedre. Hvorfor Bo Bedre? Du nåede det ikke. Jo, jeg gjorde. Shut up! Okay. Sig meget. Den her lidt. Nævn 3 colamærker. Coca-Cola, Pepsi og Cool Light. Cool Light eller Coca? Ja. Hvad kan man så sige? Harbo. Nævn 3 ting, som er gode. Banan, citron, det der billede. Det gør man ikke. Jo. Jo. Nej, for gode er ikke det for mig. Det der billede kan du bare sige. Det kan jeg lige ikke se. Ja, det er ikke gul. Ja, det er gul. Ej, det er ikke gul. Ej, nu tager jeg det ned. Hvad vil du kalde den farve? Det er gul. Desværre så tabte Asse med 2 point. Det er da ikke noget, jeg kan vinde. Man kan ikke altid vinde. Nej. Også for mig. Det var ikke først, så håber jeg faktisk rigtig meget i den her video, ikke? Ja, det håber jeg. Det håber rigtig meget. Og så ses vi bare i min... Nej, og tak for Asse, at være med. Dejligt. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.